Velkommen hos fodterapeuterne på Dambakken i Birkerød. Klinikken har mere end 28 års erfaring i at udføre alle specialer inden for fodterapi. Vi er flere fodterapeuter, der står klar til at hjælpe dig med dine fødder. Vi har besøg af alle aldre, både børn, unge og ældre med hver deres behov. Måske har du svært ved at nå ned til dine fødder. Det kan også være, at du har brug for en fodbehandling, fordi du har ondt i dine fødder, eller har lyst til velvære og en luksusbehandling. Måske har du fået en henvisning fra din egen læge, fordi du har diabetes eller ledegigt, eller har en nedgroet negl, der kræver en bøjle eller noget helt fjerde. Det kan være, at du har nogle fejlstillinger i dine fødder, der kræver, at du har brug for specielt fremstillet indlæg til dine sko. Måske har du en hælspore eller noget andet på dine fødder, der gør ondt, som vi kan give en laserbehandling. Vi har forskellige former for behandling i klinikken, men det kan også være, at du ikke kan komme til os. Så kører vi udebehandlinger i eget hjem eller plejehjem flere dage i ugen. Du kan ringe ned på 45 82 70 00, hvis du vil bestille en tid eller har nogle spørgsmål. Du kan også gå ind på fodtusserne.dk og læse mere eller booke en tid online. Vi ses!